confronted him, you Lex. It's not my fault. You should have warned me Batman and his cronies would be there. Batman, again. Well, if mice are scurrying through my property, then I'd better put down some traps. That staff's important somehow. Put it somewhere secure. Somewhere secure. Meget sikkert sted. Så nu skal vi have endnu en keystone på, og den skal sidde oppe i toppen. Lad os se. Og lad os lige få den på, så. Nej, det var den forkerte. Ej. Er det fint? Ej. Nu har jeg taget, dem alle sammen af. Hvor skulle den sidde? Der. Sådan der. Godt gået. Hej alle sammen, velkommen til endnu et afsnit. Lego Dimensions. Godt. Ja, det går rigtig godt. Godt, kom rigtig godt fra start her. Velkommen til. Sidste gang der kæmpede vi mod Lex Luthor og noget en Ninjago et eller andet. Og en masse andre sjove boss fights. Så jeg synes bare vi skal hoppe ind i det og se hvad den næste. Hvor vi nu ender henne. I dag ender vi hos. Okay, der går lidt tid, den skal lige load. Pew. Shouldn't we have arrived by now? Yes, something's up. Check your relic scanner. Not good. So what do we do? Well, I suggest you mind your heads. Doctor Who. Hold on a sec. Not that you have a choice in the matter. You're stuck in a rift group. Come on, don't just sit there. You've got a bunch of monsters to meet. Who are you? What did you do to us? Is he always like this, Wildstyle? I assumed I just caught him at a bad time before. What? I'm the doctor. I locked onto your scanner. Remember that. Before? You said before. Well spotted, Batman. Go to the head of the class. This is the TARDIS. It travels time. I've met you three before, okay. But you haven't met me yet. That's time travel for you. You're lying. No, here's your grapple gun. Clearly a copy. Again? No, like I say, time machine, not a 3D printer. Just give me your grapple gun later. Grab it. Okay, out you go. Ja, nu fandt jeg ikke ud. Where are we? Does it matter? Call it, I don't know, Dave. Så i dag er vi i Dave. You'll call it when you get into trouble, and I'll help you out. I'm nice like that. Look. Normally, I'd come along with you, but if I cross my own time stream here, it'll rip a hole in the universe so big you could drive his ego through it. Anyway, good luck. Farvel, doktor. Godt legende af sig udtryk. Can someone explain to me what's going on, please? Not really, no. But I think another keystone's here. Og det er hvad der er vigtigt. Lige nu har jeg ingen idé om, hvor jeg er. How did a keystone get stuck here? Så vi skal lige finde ud af, hvordan. Vi kan ikke slå til noget, det der lige på. Der er en lille robot der. Er det noget portal, det her måske? Eller jeg ved det ikke. Er det Superman? Det kan være mange forskellige, det her. Hov. Jeg tror også, jeg har snart smadret det hele med Batmans bil her. Sådan. Wildstyle. Sådan. Skal vi så sige, at hun er godt tage fat, så vi kan komme videre. Det gjorde hun så også.
Hvis det er Dr. Who, så ved jeg desværre ikke så meget om det, fordi det har jeg alligevel ikke set før. Jeg har set et par afsnit, men det fangede mig ikke helt. Desværre. Jeg er sikker på, at det faktisk er en rigtig god serie. Ui, det var tæt på, at jeg hoppede over. Det er en dårlig dag. Så er jeg tror, vi skal lidt andet her. Der er noget til Batman. Batman's grappling hook. Hvor blev Batman af? Der, han kom der. Skyd. Er det en stor støvsuger, eller? Nå. Okay. Så der er nogen, der skal... Frelstein. Fire. Okay, på den måde. Skal bare lige have smeltet alting. Nu når vi kan. Og hvad er det den anden var? Var det is eller? Så virker døren lidt. Gandalf. Din tur. Vi ved jo alle sammen, at Gandalf han er mekaniker. Nej, ikke mekaniker, elektriker. Så skal vi bruge... Jeg tænker, vi skal bruge den der. Hvad end der Batman han så kan. Næh. Nå, der. Åh, der er også noget derovre, vi lige skal have fat i, kan jeg se. Nu skal vi bruge den her. Water! Vi skal slukke for det. Vi skal ikke slukke for vand, vi skal slukke for ilden. Og bygge den her. Det er sikkert til en eller anden speciel karakter. Det er til ham der Ninjago-manden der. Ham kan vi sætte ind. Does someone require my services? Ja tak. Hov. Ja, okay. Det behøver du så ikke. Sådan. Hov, det er ham der robotten fra... Det er så fra Dr. Who. Hallo? Lad være med. Jeg troede ikke, han var ond. Jeg troede faktisk, han var god. Nå, ja ja. Så kan man bare se det, så får vi bare høvl af en dum robot, der ikke vil hjælpe os. Men jeg fik en ting. En samle ting. Hvad siger du så? Nå, electric er den der. Det havde jeg ikke lige fanget. Så må jeg hellere give den lidt strøm, den her. You shall not pass. Nu åbner døren. Ja tak. Jeg tror det er Dr. Who, fordi jeg mener den der robot er fra Dr. Who. De er lidt uhyggelige egentlig. Nu er den lidt død. Ja, det er godt overvåget det her sted. Den er godt nok grim. Den der lille lave ting. Så skal vi lige have smadret lidt her, så vi kan se, hvad vi arbejder med. Hvad med det der til? Ja, hvis vi havde den, så kunne han gøre et eller andet her. Ham har jeg desværre ikke. Så vil jeg have fire element her. Hvordan var det nu? Nå, det vil jeg ikke slået den til endnu. Ja, han kan et eller andet. Hvad kan du? Lad os se. Nå, han kan blive synlig. Men det er der også andre, der kan, end dig. Så dig, vi kan med mere. Batman er også synlig. Jeg behøver ikke være synlig lige nu. Jeg tænker, at vi lige skal op og... komme i nærheden af den der først. Væk med den der grimme snegl. Lille ulækker snegl. Rut.
Okay, Batman. Du skal derop. Usynlig. Så kan vi nemlig komme herop. Uden der er nogen, der ser mig. Jeg ved ikke, om de der ulækre snegle der kan se mig. Det finder vi ud af. Så skal jeg bare lige dreje på den her først. Oh ja. Yeah. Så har vi elementerne på plads. Batman. Vi smelter det her på samme tid. Bad Wolf står der derop. Mhm. Okay. Og hvad sagde Gandalf, at den så ikke helt færdig ud? Så må vi hellere bygge den færdig. Det kan Gandalf, kan jeg se. Jeg bygger mig en væg. Det virker ikke. Nå. Fordi jeg skal gøre noget. Det havde jeg ikke lige fanget. Og der. Nu er den åben. Der kommer flere af de der ulækre nogen ud. De er godt nok ikke så... Wow, det var en stor stol. De er ikke særlig lækre, de der. Nu kommer robotterne, men... Den kan godt komme ned. Lad os samle det her først. All these tethers seem to be missing a focal point. Perhaps we can rebuild it. Okay. Nu skal jeg i hvert fald have noget is. Eller vand hedder det. Vand. Det kan komme herop. Der er i hvert fald gang i den her. Er det de der bor inde i? Eller hvad? Det er lidt ulækkert. Smæk. Så tror jeg, hvis der er snart, vi har smadret alt her. Ups, det var Batmans bil. Den behøvede ikke smadret. Jeg tror ikke, han bliver smadret, for der, jeg har set, der er noget der, vi kan bygge med. Så må jeg hellere ordne det snart. Lad os gøre det nu. Det er noget wildstyle, hun kan gøre, kan jeg se. Hop. Det er i hvert fald... Nej, jeg troede lidt over åben ud til. Det var der ikke. Gandalf kan klare den. Ikke lige hvor vi skal hen. Ah, det er miner de der, tror jeg. Så. Jeg har ingen idé. Nå, det er derovre. Okay. Er der noget andet vi kan have? Der står en englefigur. Ja. I cannot. Det kan jeg ikke. Ham har jeg heller ikke. Nå, lad os lige tage det sidste her, og så... Hey, der er en her, vi kan redde, måske. Ej, hende kan vi bare ikke redde, fordi vi ikke har de der robot. Eller hvad? Kan vi det? Vi skal bruge Emmet. Hvad? Vi kan låne Emmet. Vi låner Emmet til den her så. Tænker vi får det. Emmet, skynd dig. Skynd dig, Emmet. Får vi hende så ud? Der er Batman. Skyd. Det er ikke dog. Vi er ikke doktoren. Now, run, you clever boy. Ja,
and remember me. Sådan. Så fik vi også reddet en der. Jeg vil selvfølgelig også have købt. Det har jeg selvfølgelig ikke tænkt over. Jeg har jo lånt de andre til det. Men jeg har ikke nok mindre til det. Øv. Strømelement. Der. Vi charge den her op. Smæk. Så kommer den der ned til os. Sådan en månelandingsting. Som Batman i hvert fald kan gøre et eller andet ved. Batman. Pik. Så har vi bygget lidt mere. Og hvad så nu? Der var noget mere her. Det er Wildstyle. Som ikke behøver teleport, for jeg kan godt se hende. Wildstyle. Batman. Åh, det var den anden, jeg skulle bruge. Men det er godt, han selv finder ud af det. Jeg skal bygge den sidste af de her. Der var mange af de der. De er altså ikke særlig lækre. Wild style igen. Så skal man flytte rundt på alle platformene her. Igen der fandt røg ud. Stå der. Nu bygger vi et eller andet robot, som vi skal kæmpe med. Nej, der er ikke nogen robot. Jeg troede faktisk, det var en stol, men det var så ikke en stol, det er en del af en motor. Hvad så nu? Nu har vi talt for et eller andet. Det er sikkert ikke godt. Det var en stor robot. Jeg var ikke helt galt på den, så. Pas på. Upgrade complete. Organic life forms located. You will become like us. I don't think so. Hostility detected. Cyber King. Failure to comply with upgrading is not an option. Woohoo! Boss fight! We knew that somebody like you would come. Ouch, here. Der kom jeg lige lidt for tæt på ham. You must be upgraded. Vi skal ikke opgraderes nogen steder. Vi kan bare flytte. Gør lige noget, hvad vi skal. Det er ikke helt, hvad vi skal. Vi finder nok ud af det. På et eller andet tidspunkt. Jeg tænker lige nu skal vi bare overleve i hvert fald. Det må være sådan en god start. Det er lige værd. Okay, der er noget med, farverne. Jeg tror, jeg skal op og slås til den her, fordi han er gul og blå. Kom så. Sådan der. Nå, der var noget her. Jeg kan bare blive ved med at vente lidt. Der er lidt tålmodighed. Så vi skal egentlig bare blive ved med at slås mod ham her indtil. At han slår og sætter, og hans hånd sidder fast. Tænker, han får lidt svært ved at skyde os uden ham i hvert fald. Selvfølgelig får en gratis update. Det er måske ikke helt lovligt. Bare stille mig her, så kan han ikke ramme mig.
fandme ikke et hul. Løb! Jeg tror, han sidder fast igen nu. Det gør han også. Sådan. Mistede han ikke noget der? Han mistede ikke nogen arm eller noget. Ah! Hvor irriterende. Hvorfor er det Gandalf og Batman, de bare ikke hjælper til overhovedet? Det gør bare, hvordan der bliver skudt. Åh, oh, han skød faktisk en. Nu tror jeg, han sidder fast igen. Nej, det gør han ikke. Haha. Nu tænker jeg, vi har hans arm den her gang. Eller ben. Det var armen. Hvad kan han så? Nu skal vi have skudt ham ned. Med en bil. Det er sådan, man skyder folk. Skyder ting ned, det er med biler. Smask. Okay, bare den der. Øv! Vi nåede ham ikke. Eller gjorde vi? Ej, for den er underlig. Sådan siger den. Checkpoint. Cybernetics downloaded the elements. We are next level of mankind. We are human 2.0. We are human. Jeg skal nok vente her i hvert fald. Blev lige skudt på der. We are humans. We are the next level of mankind. Øj, nu skal jeg ikke dø. Jeg kan ikke komme ud. Jeg skifter med en til en anden karakter. Batman, vi skal skide over det her. Vi skal bare lige have... Batman! Så åbner døren. Jeg tænker ikke, vi er færdige med ham der i hvert fald. Nå, lad os gå ud herfra. De der, de bliver der bare ved med at komme. Nu er vi simpelthen ude, udenfor i rummet. Jeg håber, vi kan trække vejret herude. Gandalf the Grey. Okay. Så ved vi alle sammen det, hvis vi skal være til. Why is there a cemetery out here?